højskole camp. Kære publikum, kære seere, vi befinder os midt i efterskolekampen på den her fantastisk hyggelige Langelandsfestival. Vi sender herfra 6 gange i alt, og i dag er udsendelse nummer 4. Velkommen til Bjarnes Talk Show! I efterskolekampen her rundt omkring os, der bor mere end 1100 efterskoleelever fra 15 forskellige efterskoler. Det er en gensynsfest af rang. Og i går der var 4 af jer på date. Og det var fordi, at der var dagens mand. Ja! Vi skal høre, hvordan det er gået med de der dates. Og dem får vi besøg af i studiet lige om lidt. I hvert fald nogle af dem. Men først, kære efterskolekamp, vi skal til det. Først skal vi tale lidt om kærlighed, lidt om ferieflirts og en lille smule om sex. Hey! Og hvad er mere nærliggende end at invitere Danmarks førende seksolog og parterapeut? Velkommen til Johan Ørting! Velkommen til. Værsgo at sidde her, Johan. Allerførst, inden vi skal se en lille rapportage fra vores lille event i går, så skal jeg lige høre dig. Vi har jo en masse 16-17-årige siddende her foran os. Og jeg er simpelthen nødt til at vide det. Vi har 1100 unge mennesker. Ja. Ved de overhovedet noget? Ved de overhovedet noget om sex og kærlighed i den alder? De ved rigtig meget, gør I ikke? Ved I noget? Ved I noget? I ved i hvert fald noget om at lave sex med jer selv, håber jeg. Ikke? I ved i hvert fald, hvordan I gør med jer selv. Det er jo første skridt. Jeg tror i hvert fald, interessen er der. Kan vi være enige om det? At sexinteressen er der derude? Se vores reporter, Maria. Maria, hun har været på jagt efter erotikken ude i campen her i dag. Så skal vi se, hvad der kommer ud af det? Kvinde min, jeg elsker dig. Jeg ved, du elsker mig. Og hvad der så end sker, nu lad det ske, for jeg er din. Hej, drenge. Hej. Hej. Hvad for en efterskole er I fra? Berndsdorfs. Berndsdorfs Minde. Hvor mange af jer har kærester? Op med lappen. To. To ud af 1, 2, 3, 4, 5, 6. To ud af 6. Ja. Ja? Er det en god statistik? Ja. Hvad med andre, når I skal ud og score en pige eller charmere en pige? Hvad er så taktikken? Har I nogle planer? Jamen, man tager det vel bare sådan lidt stille og roligt, og så mærker man lige situationen. Om der er en eller anden kemi. Med ind i teltet. Man hiver hende med ind i teltet. Hej, Pia. Hej. Hvor er I fra? Hvad for en efterskole? Vejstrup. Ja. Vejstrup? Ja. Og har I kærester? Jeg har en kæreste. Det har jeg ikke. Og du har en kæreste. Skal du ud og finde en fyr her på efterskole, Cam, så? Ja da. Jeg skal finde masser. Ud og finde din kæreste? Ja. Ja? Kan vi få et lille bevis på, at I kærester? Et lille mys, måske? Ja, vi kan finde kraver. Åh, dejligt. Hvor lang tid har I været kærester? Den første har jeg været kærester i 5 måneder. Hvordan scorede du din kæreste? Smilte lidt til hende. Smilte lidt. Ja. Så tror jeg, så var den i hus. Har I nogen kærester? Nej. Nej? Ingen af jer? Nej. Det kommer an på, hvem der spørger. Hvad går I efter en pige? Hvilke kvaliteter skal hun have? God røv. God røv. Puls. Ej. Et godt hjerte. Hun skal være sjov. Ja. Kunne tage jokes. Enig. Ja. Vær sig selv. Ja. Tur være sig selv. Hun skal ikke være bitch. Nej. Har I nogen plan om at finde en sød pige herude? I efterskolecamp? Så det tager vi jo, som det kommer. Altså, der er mange med pulser herude, så det er jo et godt grundlag.
man sige. De fleste kan gå. Ja, de fleste kan gå. Kald det kærlighed. Kald det lige, hvad du vil. Der er fint, at ingen ord. Ingen ord, der helt slår til. Så kald det lige, hvad du vil. Ja. Giv dig en ordentlig hånd. Ja, Johan. Ja. Altså, Bjarne. Vi har været ude og gå en tur herude i campen, og nu har du set Marias reportage. Hvis nu, at du skulle give erotikken karakter, sådan på den gode skala, hvilken karakter vil du så give erotikken her på efterskolecamp? Jeg vil sige 10. Wow! Fordi I er på, I er ude at kigge, I vil gerne, I er optaget af det. Så jeg vil faktisk sige, I den her afdeling af Langelandsfestivalen, tror jeg mest tænker på sex. Faktisk. Sådan. I altså, det er jo festival det her, Johan. Og der er meget genklang. I festivalkonceptet indgår en del alkohol. Og alle kender til at til det her udtryk, der hedder at drikke sig mod til. Men er alkohol i virkeligheden mest en erotik dræber eller en erotik skaber? Altså til at starte med, så skaber den jo mod til at gå hen og connecte med nogle andre. Ikke? Det starter, det er jo godt altså, til at åbne op, at man tør lidt mere. Men man skal nok ikke drikke mere end 5-6 genstande, hvis man skal kunne mærke. Altså mærke godt nok og have grænsen, altså være normal. Og også at kunne gå i seng med en, der skal man heller ikke være for fuld, fordi der bliver man ikke sensitiv nok. Så bliver man lidt for hurtig, og man bliver sådan lidt for usensitiv. Så det er godt lige at holde den på den 5-6 stykker, hvis man vil gå hele vejen. Altså Jørgen Ørtings opskrift, hørte I det, drenge? En 5-6 genstande, hvis I skal score. Jeg kunne godt tænke mig at vide, Jørgen. Når man er 17 år. Ja, 17 år. Hvis man er 17 år. 16-17 år. Findes der ægte kærlighed? Og tror du på kærlighed ved første blik? Jeg tror absolut både på kærlighed og tiltrækning. Det er jo tiltrækning, vi har ved første blik. Og der er enormt... Det er jo helt fantastisk at være forelsket for første gang i den alder, fordi det er jo første gang, man på en eller anden måde er på hårde stoffer. Fordi det er jo egentlig morfin-lignende stoffer. Altså forelskelse, det består jo af morfin-lignende stoffer. Så man er jo overforelsket faktisk, når man er 17 år. Så man jo mere forelsket, end man er, når man er 50 eller man er 40. Altså den første forelskelse, den er den kraftigste. Så derfor så vil jeg sige, I har overmåde. Hvis ikke I har været forelsket endnu, så har I virkelig noget foran jer. Der er så skønt. Og hvor meget mener du, Johan, at sex det fylder, når man er den alder? Jamen, jeg tror, at sex fylder rigtig meget. Og det første, altså det, der fylder rigtig meget, det er det der med det sex, man har med sig selv. Og der skammer man så også lidt, fordi man er lidt bange for, at det er jo privat, og man synes, man har lidt kinky tanker, mens man dyrker det her sex med sig selv. Men det er jo totalt normalt. Og når vi begynder at dele det, når vi begynder at tale om, hey, jeg tænker altså på det der, eller jeg onanerer, eller jeg gør sådan, altså så holder skammen op. Jeg synes, det er bare om at være gennemsigtig og tur ærligt indrømme. Vi har alle sammen et sexliv, og piger og drenge. Vi er alle sammen interesseret i sex og kærlighed og berøring og sensitivitet og erotik. Har vi ikke? Er vi ikke alle sammen interesseret i det? Det er helt rigtigt. Altså, og du var lidt inde på det før, og det her spørgsmål, som jeg tænker, mange interesserer sig for, det er, om porno, det giver en fejlagtig opfattelse af sex, eller om det bare er en del af at udforske sin seksualitet? Altså, jeg vil slet ikke gøre det forkert, det at se porno. Det vil jeg ikke gøre det forkert, fordi så vil jeg gøre mange af jer forkerte, og det er der ingen grund til. Og vi skal ikke skamme os over det, vi gør. Jeg vil bare sige, at hvis man bliver for pornoafhængig, altså man begynder at se porno 2-3 timer hver dag, så er man afhængig, og så har man lagt sin seksualitet i pornoen. Og så sker der faktisk det, at man ikke længere kan finde ud af at være sammen med en rigtig menneske.
Fordi hvis man skal være sammen med et rigtigt menneske, så er der 5 sanser, som man skal bruge. Så skal der duftes til hendes hud, og hun har nogle behov, og gud, hvordan mærkes hendes tunge mod min tunge? Og sådan. Så bliver det jo noget helt andet at være sammen med et rigtigt menneske. Porno, der bruger vi 1 sans, bare kigge. Der kigger vi bare, men med et rigtigt menneske er det de 5 sanser. Så se gerne porno, men lad være at blive afhængig af det. Og så kom ud og gør det på den rigtige måde også. Prøv at gøre det. Ikke bare sidde med pikken i hånden, men også gå ud og virkelig afprøve det med pigerne. Det er mit råd. Johan, jeg talte med nogle drenge her. Altså, vi går jo rundt på lejren her, og vi er jo i campen sammen hver dag. Så vi kommer selvfølgelig også til at tale lidt sammen. Og der var nogle drenge tidligere i dag, jeg spurgte, hvis nu I skulle stille Jorden Ørting et rigtig kvalificeret spørgsmål, nu hun kommer helt herned. Hvad kunne I så tænke jer at spørge Jorden Ørting om? Og det her, det kan I så godt betragte som drengenes spørgsmål til Jorden. Og det lyder sådan her. Er I parate? Det er lidt spændende, er det ikke? Det er lidt spændende at høre, hvad drengene har stillet for et spørgsmål om piger, ikke? Er det rigtigt, at størrelsen ikke betyder noget? Er det rigtigt, at størrelsen, altså drengenes, altså pikstørrelsen, at den ikke betyder noget? Der vil jeg faktisk sige, at den betyder faktisk ikke særlig meget for piger. Den betyder noget for drengene indbyrdes. Det der med at vise sit gevir, kronhjorte gevir, hvad for et gevir har du, når jeg er et størst gevir? Prøv lige at se mit gevir. Det betyder noget, når man tager bukserne af, når man går i bad sammen som fyre. Det er fyrene, der sidder og sammenligner geviret. Men for os piger, så betyder det ikke særlig meget, fordi prøv at tænk, 2 piger, for eksempel når 2 piger, de går i seng med hinanden, jamen så har de en lige så stærk erotik, som hvis man kigger i seng med en fyr. Og de har jo ikke nogen tissemand eller pik, så det er ikke størrelsen. Altså man kan jo prøve at tænke, hvor lækkert et kys er. Uden der jo ikke, altså det handler jo om, hvor nærværende er vi med det kys på halsen. Hvordan føles hans hånd, hvor nærværende er han i sine berøringer. Og hvis pikken ikke er, altså tit fyre med nogle kæmpe pikke, de tror, at det er det eneste piger har brug for. De behøver ikke lære andet end at putte den pikke ind og ud, og sådan er det altså ikke. Og dem med lidt mindre pikke, de bliver tit gode til mange andre ting inden for det erotiske. Så derfor, det gør ingenting. Og jeg har spurgt 500 kvinder på et tidspunkt, hvad betyder størrelsen for jer kvinder? Hvor mange herinde synes, størrelsen betyder noget? Der var 2 ud af 500 kvinder, der har rakt hånden op. Sådan, det handler om dit øjenkontakt. Det handler om, du tør noget. Det tør, at du tør kysse. Godt og tør være der. Inden at vi får gæsterne ind fra dagens mand i går, så har vi lige et enkelt, ganske kort spørgsmål. Hvordan sikrer de unge, at deres grænser ikke bliver overskredet seksuelt? Hvordan sikrer vi, at jeres grænser ikke bliver overtrådt seksuelt? Ved, at der er virkelig ikke noget galt i at sige nej. Der må jeg takke nej. Også selvom man er kommet i gang med et samleje. Det kan godt være, at man lige pludselig ligger og har et samleje, og så lige pludselig mærker man, ej, nu har jeg ikke lyst alligevel. Der må man godt sige, hey, nu har jeg ikke lyst alligevel. Lad os stoppe her. Vi behøver aldrig at tage et samleje til ende. Vi kan altid sige nej på et hvilken som helst tidspunkt. Så vi kan ikke sige rigtig ja, før vi har lært at sige nej. Kan I godt se det? Man kan ikke sige fuldstændig 100% tillidsfuldt, ja, jeg vil det hele, før jeg ved, at jeg altid også kan tillade mig at sige nej. Så nej er lige så vigtigt som et ja. Vi kan jo godt høre, at Jorden, hun har rigtig meget på hjerte omkring det her med kærlighed og seksualitet. Men vi skal nu have inviteret nogle gæster ind, som har prøvet det. Fordi i går havde vi kærlighed på menuen her i efterskolekamp. Så skulle vi ikke lige se, hvordan at, det foregik til dagens mand i går. Hej efterskolekamp! Er I klar? Tag godt imod, giv min hånd. Her kommer dagens kvindelige panel. Mine damer og herrer, her kommer dagens mand!
Jeg hedder Jens. Jeg er 17 år, og jeg går på Bertelsen. Min efterskole! Så er det nu, damer. Tænder I eller slukker I? Kan du lige fortælle mig, hvorfor du starter? Ja, det er vel bare fordi, han ser helt okay ud. Altså, hvad er resten af det, som kan være enig? Så jeg har ikke bare skidt med ud. Hey Jens, jeg skal lige høre en ting mere. Fanger du nogen Pokémon? Ej, jeg er ikke så god til det, men jeg gør mit bedste. Han gør sit bedste. Og hvis du nu skulle være en Pokémon, hvilken Pokémon er det så? Squirtle. Squirtle? Og du står stadig op. Lad mig høre. Hvem fuck er ikke klar til at være sammen med en Pokémon jæger? Yeah. Prøv lige, kom ind i kampen. Come on. Jeg tænker, at det betyder, at vi skal have to af Jenses gode venner heroppe. Jens, ikke? Han ligger an på sin chef. Hun har en rigtig, rigtig god numse. Yes, og så Jens, prøv at alle sammen kigge op på Bernses banner. Så står der hashtag sorte. Jens, har du fået sorte? Ja, for fanden! Sådan, Jens! Jens, så er vi nået til den del, hvor det er Jens, du skal til at vælge. Du skal vælge to, du skal vælge to, og så skal du slukke for resten. Er du klar på den? Ja, det tror jeg. Jamen, Jens, må lige høre, hvorfor du valgte de to piger? Det er fordi, jeg synes, de ser begge to rigtig dejlige ud. Rigtig venlige. Og nu er det faktisk godt kunne tænke mig, at jeg kender dem. Okay, jeg kan godt tænke sig, at jeg har været igen. Men altså Jens, så er vi faktisk nødt til at tænke, at du skal vælge, hvem du vil på date med. Er du klar? Ja? Jamen, jeg tror, jeg går med Lina. Se, nu har vi fået nye gæster i studiet. Velkommen til Jens og Nana. Og ja, vi har jo stadigvæk besøg af dig, Jørgen Ørting. Tak. Og, og nu skal vi lige prøve at kigge lidt på det her med, med dating. Og Jens, du kom på date i går. Ja, det gjorde jeg. Og hvordan gik det? Det gik strålende. Nina er rigtig sød. Jeg vil gerne på date med hende igen, men nu må vi se, hvordan hvor det går. Henne? Kan vi se hende? Hvor hun henne? Ja, hun sidder derhenne og gemmer sig. Hej. Okay, og Nana, du var så dagens kvinde? Ja, det var jeg. Og du var også på date? Ja. Hvordan gik det? Jamen, det gik strålende. Det gik strålende? Ja. Jeg kunne godt tænke mig, Nana, og lige spørge dig om, hvad er det, du lægger mest mærke til ved en dreng? Altså, smil, synes jeg, gør meget. Udtrykker den måde, man sådan viser sig på. Ja? Ja. Hvad kunne det være at vise dig, hvordan? Jamen altså, for eksempel, altså, hvis man går sådan lidt arrogant og sådan noget, det... Det er ikke interessant. Ej. Den dræber. Og Jens, hvad siger du til det? Hvilke egenskaber synes du, at en pige skal have, for at du har lyst til at date hende? Hun skal bare være tilpas klog, og så skal hun være en rigtig god personlighed. Og så skal hun en rigtig god røv. Det er kravene. Sådan er det. Se, nu har I jo været på hver jeres date. Så vi har selvfølgelig ikke sådan kunne følge jer med kameraet. Men Johan, ud fra det, som at du hører her, hvor store chancer vil du så mene, at Jens og Nana har for at få noget ud af sådan nogle dates, som de gerne vil på? Altså, hvis de to skulle matches? Ja, det kunne for eksempel også godt være dem to sammen. Jamen, jeg tror måske, altså hvis bare ligesom, jeg hører bare lige det her, der sker lige nu. Der kan jeg høre, at Jens, du går meget op i krop. Og jeg kan også se det på det der med, måske er du lidt mere forelsket i dig selv, end i pigen.
Altså, jeg tror, du går for meget op i dig selv til en pige kunne forælde sig helt i dig lige nu. Fordi at man kan sige, for en pige skal blive interesseret i en fyr, så bliver fyren nødt til at give pigen lys. Altså, fyren bliver nødt til at se pigens lys og anerkende hendes smukke lys. Og ligesom du siger, Nana, det der med, at du ikke er interesseret i en fyr, der får arrogant eller for selvfed-agtig, så vil han ikke se på dig nok, så vil han se sig selv, mens han krammede dig, så vil han kigge sig selv i spejlet, der hang bagved. Og det holder jo ikke for en pige. Jeg siger ikke, du er sådan. Jeg kan bare høre, Jens, at du går meget op i, hvordan du selv er i din krop. Jamen, går heller op i, hvordan pigen, hvordan hun stråler, hvor smuk og dejlig, og hvor glad du bliver, når du ser hende. Se, for et par dage siden her, der havde vi besøg af DJ Fab nede fra Møllers telt. Og jeg spurgte ham om, hvad et godt scoretrick var her på festivalen. Og han siger, at det bedste scoretrick, det er, at jeg har lige været i bad, og jeg har en campingvogn. Og hvad synes du, Jens? Er det noget, som du kunne komme i tanke om at bruge? Jamen, jeg har ikke nogen campingvogn. Du har ikke nogen campingvogn? Du har altså en seng. Ja, jeg har et telt, men det er lidt smadret, men jeg har et telt. Men det vil jeg ikke sige. Jeg vil ikke sige, at det var en scorereplik for en pige. Det er jo bare praktisk. Det er jo bare formen, er det ikke også? Mm. Vi vil jo mærke noget også, piger, for at overhovedet være interesseret i en fyr, bliver der nødt til at være, at han for det første ikke satte sig på 10 piger på en aften. Han vælger en, og så går han efter den ene pige, og når hun har været på toilettet, så opdager hun, at han kigger. Når hun går, der ser hun, at han stadigvæk har øjnene på hende, når hun går hen til sin pigegruppe. Altså, han skal turde fokusere på hende. Og så vil jeg også sige, det at have nærvær, altså holde øjenkontakten. Og det der med at komplimentere piger og tage hendes hånd. Det at sige, kom, nu skal vi se det her. Kom, lad os gå hen i Møllers telt og se det her eller noget. Og tage hende i hånden. Og det, piger elsker at blive taget i hånden. Sådan, nej, nu skal vi opleve noget. Det er sjovere at opleve noget med hånd i hånd med en fyr, end det er at stå alene, og to står alene og ikke holder i hånden. Så at skabe nærvær, skabe interesse for én pige, ikke ti. Og så komplimentere hende og tage hendes hånd og gå med en hånd i hånd her på festivalen. Nana, har du mødt nogle af de fyre, som Johan snakker om her på festivalen? Ja, det har jeg faktisk. Ja, så der er nogle rigtig, rigtig... Ja, der er. De er så smukke, og I ser så skønne ud alle sammen. Og tak. Og Jens, ja. Hvad skal du lave i aften? Hvad skal jeg lave i aften? Ja. Jeg tror faktisk bare, jeg skal drikke. Ah, okay. Og så skal jeg trampe med mine venner. Og det er jo også tit sådan, at fyre, de elsker bare at drikke med hinanden også, og de kan bare drikke så fuld, fordi de synes, det er sjovt at være fuld. Hvor piger, vi drikker lidt mere i håb om, der så kan ske en eller anden form for flørt, faktisk. Det er jo meget derfor, vi drikker. Vi vil gerne have, at der er en flørt. Og for, jeg vil bare lige sige til jer fyre, I scorer bedst piger, når I giver noget, i stedet for I tænker, I vil have noget. Hvis I har den tanke, der hedder, her er jeg for dig. Jeg vil gerne give dig noget. Jeg vil se dig. Jeg vil se, hvor smuk du er. Jeg vil kigge på dig, når du danser. Jeg er der for dig. Så får du hende. Så Johan, at du tror faktisk, at de unge, de er åbne for også at møde kærligheden, og ikke bare drøner rundt for at få noget sex? Det tror jeg 100%. Altså, jeg stoler totalt på jer, I vidunderlige. Elsker jer. Og jeg får talt tillid til, at ungdommen, I bliver endnu dygtigere end dem, der er voksne i dag. Så I det nye guld. Jeg elsker jer, og jeg elsker at følge jer, og jeg glæder mig til at se, hvordan det går med jer. Vi er kommet lidt rundt. Vi er kommet lidt rundt i universet, og før vi lige slutter det her af, Jorden, så bliver jeg nødt til at spørge dig. Det er et ret vigtigt spørgsmål. Er drenge og piger lige liderlige? Hørte I det? Vi hørte igen, hvad spørgsmålet var. Bjarne, han spørger, er drenge og piger lige liderlige? Det er et godt ord, liderlige, er det ikke? Jeg er så liderlig. Jeg er simpelthen så liderlig, altså. Ja, drenge og piger er lige liderlige. Er vi ikke også piger? Er vi piger ikke lige så liderlige som drengen? Jo, vi er! Ja, hvor mange piger er lige så liderlige som drengen er? Hvor mange er vi? Ja, vi er jo.
piger, prøv lige at høre, piger tør bare ikke sige det, fordi der ligger stadigvæk alt det der med, at vi skal ikke være liderlige, vi er nogle pæne piger, og vi burde skamme os, hvis vi er liderlige. Men piger er lige så liderlige som drenge. Vi er det bare først, når vi mærker kysset, når vi mærker hånden, når vi er i gang. Vi er ikke bare liderlige nu her, og sådan liderlige. Nej, vi er liderlige, når vi bliver varmet op til det, og der er et godt forspil og god kys. Det er der, vi bliver liderlige. Og med det svar fra Jorden, så skal vi til at runde Bjarnes talkshow af for i dag. Der findes flere svar i alle dine glimrende bøger om kærlighed og seksualitet. Og det er også sådan, at jeg også har skrevet en bog om unge mennesker. En udviklingsbog, der hedder Født til at leve livet. Og det er den, der hænger derovre på banneret herovre. Og vi har taget et par bøger med herind, som du skal have lov til at få med hjem selvfølgelig. Lige så vel som at Nana og Jens også skal have en bog med. Vi skal lige finde dem her. Wow, hvor spændende. Sejt, du har skrevet en bog, Bjarne. Øj, hvor er den flot. En bog født til at leve livet. Ej, den er Nana, virkelig flot. Tak fordi, at I kom. Og også en bog til dig. Ej, tusind tak. Og så har vi jo de her... Bjarnes talkshow t-shirts med korte hvide ærmer. Og sådan en skal I selvfølgelig også have med. Som tak for jeres besøg. Tusind tak. Og også en til Joring. Den vil vi gerne se dig gå rundt med her på Langeland. Og skal vi så ikke sige tak til vores gæster, tak til Nana, tak til Jens og tak til Jordørting. Og Bjarne. Hvad synes du om hendes råd til dig? Jeg synes, det var lidt hårdt. Det var sådan lidt hårdt at bedømme mig på alt det, og godt nok på det, som jeg gjorde, men det, hun kender mig jo slet ikke, og jeg er overhovedet ikke arrogant eller selvfed, og kigger heller ikke på mig selv i spejlet, når jeg står med en pige og sådan noget, så... Jeg synes, det er lidt hårdt, men... Så det er måske også lidt noget andet, når man er på festival, end hvis man havde været derhjemme, ikke? Ja, altså, der er meget mere... Man gør meget sådan... Man tør sådan lidt mere, når man er på festival, fordi så er man sammen med alle vennerne, og så som lige viser lidt, og så bliver det sgu hurtigt lidt for opkørt, og så... Men altså, sådan noget, jeg kunne aldrig finde på at gøre derhjemme. Jeg var nødt til at tage tre sådan ølbange lige før, jeg lige kunne tørre at gå derop. Men det lykkedes.